Men vi begynder med den alvorlige busulykke i Thailand. Krisepsykologer er nu ankommet til det nordlige Thailand for at hjælpe de 13 danske statsborgere, der var involveret i en busulykke natten til fredag. Desuden oplyser Udenrigsministeriet, at ambassaden i Bangkok også hjælper de involverede danskere, der alle rejste med Jysk Rejsebureau. Der ifølge Borgerservice taler om unge mellem 19 og 24 år, og flere af de unge skal være kommet alvorligt til skade. Ulykken fandt sted her i Mae Hong Son-provinsen i det nordlige Thailand. Ifølge Bangkok Post kørte bussen på motorvejen, den der hedder Highway 1095, men endte i en kløft, da ulykken skete. Gruppen af danskere var på vej fra storbyen Chiang Mai til den mindre by Pai. Med mig har jeg nu min kollega Michael Kragelund, som er netop i byen Chiang Mai i det nordlige Thailand. Hvordan, først og fremmest, Michael, står det til med de unge danskere, der kom til skade ved ulykken? Jeg har netop talt med SOS International, som er et af de forsikringsselskaber, der hjælper til med at hjælpe de her unge, helt konkret fire af dem. Og det, som SOS Internationals direktør oplyser til mig, er, at to af de fire ligger på intensivafdelingen, der er tale om unge mennesker, som har indre blødninger og alvorlige brud. Hvad det præcis er for nogle brud, kan jeg ikke få oplyst på nuværende tidspunkt, men det siger måske ikke så lidt, når at man ved, at de ligger på intensivafdelingen. Det er altså kun få af de i alt 13. Vi ved, alle 13 unge er samlet herinde på hospitalet. Det har Udenrigsministeriet også oplyst. Udenrigsministeriet er her og hjælper til både med konsulær bistand, og så står de også for at koordinere det samarbejde, der er mellem de lokale myndigheder, hospitalet herinde, forsikringsselskaber og rejseselskaber. De unge er i meget forskellige stand. Jeg har set i løbet af de sidste par timer et par af dem gå rundt herude og lige nogen, som er rimelig fit for fight, mens altså nogle af deres kammerater ligger herinde på hospitalet og har det rimelig slemt. Og så, som vi har fortalt, så er der krisepsykologer, som er ankommet. Og hvilken hjælp kan de yde til dem, der har været udsat for denne her traumatiserende oplevelse? De her krisepsykologer har været i gang siden tidligt i morges og først kommet herned i dag lokal thailandsk tid. Det betyder også, at der er gået noget tid fra den her ulykke, den er sket, til at de unge kan komme til at tale med en psykolog. Det, som krisepsykologerne har pointeret over for mig, som har været vigtigt, det er, at de her unge de fortalt om den oplevelse, de har været igennem. Både sammen, men også hver for sig. Sammen, fordi at der kan være mulighed for, at når de unge sidder i en samlet gruppe og taler om den her oplevelse, at der lige pludselig kommer nogle brudstykker fra den ene til den anden, der lige pludselig gør, at det fulde billede af den her oplevelse hænger sammen. Derudover så har de her unge mennesker selvfølgelig brug for at tale om de her traumatiserende oplevelser med en krisepsykolog, fordi de er formentlig, måske stadigvæk i chok, nogle af dem, ikke desto mindre, så er det voldsomt traumatiske oplevelser, de har oplevet. De har kørt i en bus, der er væltet ud over en kløft, trillet et ukendt antal gange rundt, og så er der altså også nogle af de her unge mennesker, som formentlig har set den 50-årige chauffør omkomme ved døden. Så det er jo ikke en oplevelse, der er bare lige sådan til at tage at føle på en normal backpackerrejse, når man render rundt her i Sydøstasien. Og så kan jeg også forstå, at der er pårørende til de unge danskere, som er taget til Thailand for at være i nærheden af deres børn. De er vel også chokerede, de pårørende? Det må man sige. Jeg har ikke konkret kendskab til pårørende, som skulle befinde her eller været i kontakt med pårørende, men jeg kunne forestille mig, hvis det var mig, der havde et barn, der lå herinde på hospitalet på en intensivafdeling, så ville jeg personligt i hvert fald være enormt berørt. Jeg ved, der er pårørende på vej hertil, som ikke er kommet endnu, og så skulle der efter sigende være mindst et forældrepar til stede i Thailand i øjeblikket. Men konkret, hvordan de pårørende forholder sig, om det er forældre eller om det er søskende, det ved vi ikke på nuværende tidspunkt. Og de tilskadekomne, hvordan skal de komme hjem, når de er i stand til det? Jeg forstår på dig, at nogle af dem ser ud som om, at de godt kan flyve, men der er også de andre, som har større skader. Hvordan ligger det med at få dem transporteret hjem? Altså, hvis man skal tage dem, der har de mindste skader, så at sige, så er der nogle af dem, som i princippet er det, man kalder fit to flight. Og det vil sige, at de i princippet godt kan sætte sig ombord på et fly og flyve hjem. Og der ved jeg også, at der er nogle af dem, som har de overvejelser, de vil gerne hjem fra den her tur. Det er en tur, der skulle have taget flere måneder, den helt store drømmerejse her i Sydøstasien og Australien og New Zealand, men de vil altså gerne hjem efter den her oplevelse. Så er der også dem, som er noget mere ilde tilredt, som ikke nødvendigvis er i en tilstand, hvor de lige nu kan fragtes tilbage til Danmark. SOS International oplyser, at de formentlig skal transporteres tilbage til Danmark i et ambulancefly, men det er ikke nogen omstændigheder, der er nærmere tilrettelagt på nuværende tidspunkt. Og hvad var det for en tur, de her unge var ude for at foretage? Jeg kan forstå, at det var i starten af et længere forløb.
De ankom til Thailand omkring den 29. januar og har været på sådan en grupperundrejse med Jysk Rejsebureau, hvor man rejser i en samlet gruppe med folk, som man ikke nødvendigvis kender og har så mulighed for i løbet af den her rejse at planlægge nogle selvstændige ture, man har lyst til, som ellers ligger uden for rejsebureauet. Og ifølge Jysk Rejsebureau, det oplyste de til også på TV2 i går, så den del af turen her, hvor ulykken altså sker i går, det er noget, som de unge selv har arrangeret. De har arrangeret en tur her fra Chiang Mai og så til den by, der ligger længere op i bjergene, der hedder Pai. En festby, hvor man kan tage op, og planen var, at de skulle have været der et par dage og have været ude og sejle i nogle baderinge og drukket drinks imens. Altså levet et helt almindeligt ungdomsliv, som man tager på en backpackerrejse. Men det er klart, den her bustur, den ender jo så, som den absolut ikke må ende, altså med, at flere af de unge herinde bagved, de ligger på intensiv. Lød det fra Michael Kravlund, som følger situationen i Thailand og opdaterer os i løbet af dagen på udviklingen omkring denne her ulykke.